Rømmeldpoker.com præsenterer Spil gratis om penge hver aften. Sæt 100 kroner ind og få 200 oveni. Garanteret præmiepulje hver uge med gevinster på over 5 millioner kroner. Spil i Raked Hands League, VIP League og Poker League. Alt dette og meget mere på Rømmeldpoker.com. Skor.dk, Danmarks frækkeste mønster. Træt og kedelig dating? Så på Skor.dk. Se din nye kæreste via webcam og oplev tusindvis af videoprofiler. I chatten kan du møde op til 100.000 singler par. Besøg Skor.dk og få din gratis profil nu. Skor.dk, Danmarks frækkeste mødested. Altis Comedy. Så køber du film fra TV+. Menneskets bedste ven. Det er en idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig, vi gør også. Østerport Cykler og København Cykler har nu dette års nyeste modeller fra Avenue, MBK, Centurion, Killemose, Renai og Vinter Børnecykler. Er det nu, du skal se på dem? Det tror vi nok, det er. Cykler elsker fælles aktiviteter, men allerhelst de udendørs. Køb deres cykel hos Østerport Cykler på Østerport Station eller København Cykler på Københavns Hovedbanegård. Livet som single eller sammen med din partner med spændende legetøj fra Shop. Datingline kan nu tilbyde nabochat. Ring nu på 90 90 15 55, hvis du vil mødes med en i nærheden af, hvor du bor. Altid mange spændende kvinder og mænd, der ringer. Find din nye partner, eller måske bare en god ven lige om hjørnet. Ring nu på 90 90 15 55, og kom i nærkontakt med din nabo i jeres helt personlige rum. Datingline. Den unikke sound of swing og mange, mange andre superhits fra Kenneth Bayer. Kenneth Bayer, Fragments from a Space Cadet. Nu med bonus remix CD. C'est très magnifique! Så er den her. 100 Cocktails er den perfekte løsning til festen, det store selskab eller den intime middag. Med 100 Cocktails lærer du hurtigt og nemt at mixe cocktails. Og på DVD'en får du opskrifter samt tips til værktøjer, pynt, råvarer og tilbehør. De første 50, der bestiller, får en gratis Ace of Base-billet til koncerten den 23. november i Forum. Kom så, Abekat. It's a beautiful life. Sidder du der endnu? Kom du ind på Copenhagen Cocktail lige ved Vesterport Station. Vi har et kæmpe udvalg af cocktails, alle til kun 59 kroner og god stemning hver torsdag, fredag og lørdag. Besøg os under buen på Vester Farimagsgade 6 eller på cbhcocktail.dk.